Sådan! Ja, skide godt. Skide godt. Ja, rolig. Skide godt det der. Godt kæmpet. Mere ind til din far. Kom, så trækker vi den ind til din far. Det er godt. Rolig, stop her. Så går vi ned til vandet. Kom. Så ruller vi ind. Kom. Rull ind. Ja, selvfølgelig vil du det. Sådan. Skide godt. Prøv at holde stangen op. Kan du det? Så ikke. Nøj, den er flot, den der, Benjamin. Hold da op, en flot fisk. Kim, tag en for fanden. Hold op, det er da en 5 kilo, 6 kilo. Det er flot, det der, Benjamin. Rigtig flot kæmpet. Hvor skal fisken hen? Skal vi have noget hjælp? Skal den ud af vandet igen, far? Nej. Det skal den nemlig ikke. Nej, det er godt, Benjamin. Skal den ud? Skide flot. Skal den ud?